Hej, godmorgen og velkommen til endnu en vlog. Klokken den er simpelthen lige nu, klokken den er 9. Vi er tidligt op, fordi vi skal på roadtrip. Jeg skal på roadtrip sammen med to af mine gode venner, Krille og Rask. De ligger og sover inde ved siden af lige nu. Men vi skal simpelthen på roadtrip til Jylland. I dag der skal vi besøge Morten Mønster. I morgen der skal vi Legoland. Og i overmorgen der skal vi Aarhus og Almut. Det bliver så spændende. Men lad os gå ind og væk, drengene. For fanden, mand, Jylland. Rask ligger lige her. Nu skal vi til Jylland, Jylland, Jylland. Er du klar, Rask? Nej. Er du klar til Jylland, Rask? Heller ikke begge. Nej, vi har sgu ikke. Nu vil vi lige også hoppe og vække og krælle, så kan du lave ikke og bacon til os, er det du siger? Nej. Godmorgen, krælle! Krælle, krælle! Vi skal på roadtrip, krælle. Krælle, han skal simpelthen køre bilen hele vejen. Er du klar til, krælle? Det er mange kilometer. Nej, du skal køre. Det kan godt være, at vi lige får lavet noget morgenmad. Så ses vi der. Vi skal høre det helst. Gutter, er vi klar til roadtrip? Ja. Vi skal jo over og møde Morten Mønster i dag. Glæder du dig til det? Helt vildt. Morten, han er en flink gut, og Rask, han kender godt videoerne med Pubi. Ja. Ruller bare herover med subscribers. Vi er 51.312. Kæft for det godt, mand. Tak, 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 tak. Tak. Sig lige tak, Rask. Tak, tak, tak. Albert, hvorfor har du ikke nogen bukser på? Jeg har lige været badekrælde, men nu skal vi spise. Albert, stopper du ikke? Vi skal spise nu. Jo, jeg kommer. Jeg sætter bare lige timelapse, krælde. Du må faktisk stå med dig, at have et job på. Ej, der er ikke noget. Som I kan se på hunden, så er det meget rask. Fuck, det er dejligt at være færdig med det der skole. Ej, jeg laver selvfølgelig YouTube fuldtid. Men nu skal vi lige få spist morgenmad, og så skal vi bare afsted, mand. Til Jylland, til Haderslev, til Morten Mønster. Hey! Kæft, jeg glæder mig meget. Var det sådan, jeg havde det? Ja, bare sig det sådan, Krille. Tak for det. Taske. Yes. Det er bilen, vi skal køre i. Det er Krilles Audi. Welcome to my crib. Og lige en triple high five, gutter, kom så. Ja, ja. Klar, klar, klar. Ja. Han hygger simpelthen om bag i og spiller slæder. Kan vi lige få en forklaring på det, Rask? Nej, ikke. Jeg elsker at spille slæder, mens vi er faktisk i Jylland. Det er det bedste. Jeg ved ikke, I skulle prøve det. Følg Albers vlog. Hvad sker der lige nu, Krille? Lige nu så kører vi på motorvejen. Så blev en også lige lidt træt. Er du træt, Rask? Ja, træt. Vi stopper lige, fordi vi skulle lige have lidt hurtig mad. Ja, jeg er også sulten. Krille, han har kørt langt, og du kører godt, Krille. Tak. Hov. Og hvor er det, vi befinder os, Rask? Det ved jeg fandme ikke, for jeg har sovet. Vi befinder os i en rasteplads i nærheden af Slagelse. Ja. Hej. Hvad så, Pia? Hallo, må vi gerne få et billede med dig? Ja, selvfølgelig må jeg det. Og hvad er din hedder, Pia? Janni. Laura. Og Mette. Er det ikke noget med nummer 5, vi kan få at køre? Selvfølgelig kan jeg det. Så springer vi lige køen over. Ej, det gør vi ikke. Hvad satan, Ross? Hvad er det, du har lavet? Ægte Brian. Hvor Brian er det? Hvor Brian er det? Det er helt Brian. Vi lige kørt over Storebæltsbroen, og vi er på vej til Morten. Vi er der snart. Vi er der inden for en time eller noget. Ja da. Ja. Vi glæder os til at møde Morten. Og den må den. Vi er stoppet. Hvad fuck laver han, Krille? Du skulle da ikke pisse her. Fuck af med, Albert. Albert, fuck du af. Fik du pisset, Rask? Ja. Nu er vi stoppet ved resteplads, og der er legeplads. Krille! Kom så, Krille! Det ser sgu da fucking grine med. Fuck, fuck, fuck.
Kom og hjælp! Det var legepladsen, men... Kalle pisser. Kalle pisser os. Kalle! Kalle, vi skal fylde dig pisse! Hvad laver du? Dårlige tømmer, uriner og... Det er vigtigt, så skal man lige have selfie med Kalle, der pisser. Kalle, au! Kom du på den, Kalle? Men drenge, nu skal vi altså også afsted til Morten. Nu er vi fjantet nok. Ja. Drenge, find Holger. Vi har fundet pigerne igen. Hej. Følger I bare efter mig, eller hvad? Ja, ja. Ja, det er det, vi gør. Vi må få en ny nummerplade i hvert fald. Hvem var det, der var? Jenny? Mig. Jenny. Papsøster. Hun tager alle dine videoer. I må have det rigtig godt, piger. Vi ses. Hej Morten, er du der? Hallo. Hej Morten, vi er på vej. Vi er der om lidt. Hvor langt det går? Der går 1,5 time. Kan jeg sgu da lige noget skide? Det er fint altså. Så er vi endelig fremme. Yes. Haderslev Rask, kan du lugte? Jeg kan lugte. Så er vi i Haderslev, og vi skulle mødes med Morten. Lige her på den her parkeringsplads. Men hvor er han? For jeg tror, det er ham derovre i den røde. Er det dig, Morten? Hej Morten! Albert, det var sgu da ikke nu, I skulle komme. Først kom klokken 6, jo. Klokken 4, det er da fint nok, er det ikke? Vi sidder jo lige og koger lidt, vi har slet ikke regnet med, at I vil komme, jo. Nej, men jeg er glad for at se dig. Okay, dreng, vi må godt være her alligevel. Overraskende glade. Overraskende glade. Hej. For helvede, mand, der skal slæves for Morten. Jeg synes, det er mega hårdt at slæve alt det her. Så kommer bare, og så skal jeg bare bære alt for jer. Morten, prøv. Nu skal vi fylde med video og hygge og have det nice aften hos Morten. Men vi skal nok blive chilleren, ja. Vi skal nok blive grineren. Kæft, hvor er det hyggeligt, mand. This is Morten Münsters crib. Nej. Her der skal vi opleve lidt af Morten. Herinde kan vi opleve lidt af Morten. Nej. Det er forkert. Altså, om 5 år, så bliver det her jo Morten Münster Kunstmuseum, og så går folk... Jo, så er Morten og reagerer. Så spiller han guitar der og drak vin der. Sådan museum der, eller? Ja. Den tror jeg lige skal ned i min... Nej, det er fint. Vi tager hjem nu. Det var fandme hyggeligt. Det var fandme hyggeligt, HB. Vi ses, Morten. Ja, tag den her. Kom. Bare lige tag den. Kom. Kom, dreng, ud. Vi ses. Hyggeligt, Morten. Morten, det var fucking hyggeligt. Planen lykkedes, mand. Endelig fik vi lortet. Endelig. Superord. Det er derfor, vi skulle være her. Ej, lad os smutte den igen, dreng. Vi kan ikke tage den frem. Morten, vi stjal din Zulu Award. Hvorfor? Det ved jeg da godt. This is my living room. Hvor er du klam, Morten. Nå. Okay. Hvad, Morten? Morten, han er faktisk den YouTuber med mindst skæg. Og er mest dværgelig. Nå, nu skal vi se det her. Ej, der er spændende her, Morten. Hvem ringer nu? Hej, mor. Hej, mor. Jeg er lige sammen med... Jeg har Albert her, der gerne vil snakke med dig. Hvad så, Bitten? Hej, min ven. Er det også far, mand? Ja, Morten far siger også hej, Albert. Jeg elsker jer. Vi elsker også dig, det ved jeg. Det ender med, at jeg bliver adopteret! Vi smutter op på en tank, fordi vi skal have sodavand. Vi skal have en lille sodavand. Kun af én. Okay, én lille sodavand. Jo, vi skal også have sodavand, ikke? Vi deler den, ikke? Vi deler sgu da én sodavand, Morten. Okay. Gør det ikke? Okay. Dejlig. Ej, Morten, nu går du lige ind. Skal vi købe sodavand, Morten? Så er der sodavand. Nå, ja, vildlager. Det må være nok timelapse for nu. Så er vi filmet. Vi skal til at filme nu. Er vi klar? Ja, vi er klar. Det er Mortens kamera. Nej, det er min kamera. Nå, det er Hans Peters kamera. Ja. Så skal vi filme det. Nej, det bliver stykker. Hvem er det? Onja. Lade mig. Onja. Margareta. Vi er klar. Og så ser man naboen, som bare har lavet den fedeste parkering nogensinde. Kalle, hvad fuck laver du? Tak for det, Kalle. Tak for det. Filmer du stadig, Kalle? Vi har lige fået filmet, og nu skal vi til at se YouTube-videoer, fordi hvad laver YouTuber, drenge? Vi ser YouTube-videoer. Kan du overhovedet synge kirkekor, Morten? Meter i høje hele. Verdenskronen er sat lige her på Tornby Stadion. Hvad fucking gjorde det her? Yes, og det kan vi lige bare, Morten. Jeg lavede den her sang til Niels. Jeg kan huske den. Er du klar? Lad os høre det, Albert. Jeg glæder mig så meget til at høre. Fylder 18 år. Tiden går og går. Jeg kan huske, da du sov hos mig i forgårs. Du er kæreste med Christine. Skal vi ikke vinde?
bare 2 uger i Spanien, Nielsen. Hvad siger du til det? Det er ikke din gave. Men Niels, jeg vil så gerne snæve. Du er lækker. Det er sagt til Niels, og den bliver snart udgivet. Ej, det er vigtigt. Morten, vil du ikke gerne lege? Morten, vil du ikke gerne lege med mig? Han er fucked up. Lækker. Leger med bananer. For når jeg siger Morten, så siger du banan. For når jeg siger Morten, så siger du banan. Morten. Og Peter. Morten. Banan. That's life, and that's the song. Lamborghini. Hej. Morten, hvad skal vi nu? Hvad, Albert? Krabinetter! Læk, vi skal nemlig have burger, pomfrit og alt det mye. Det er Mortens bil, det her. Morten, prøv lige at stå ved bilen. Jeg kalder den Lille Max Karl. Lille Max Karl. Så er vi der. Fem dreng i en lille bil. 1, 2, 3. Fem dreng i en lille bil. Morten, overtag lige vloggen, så kalder jeg den her. Morten, vil du overtage vloggen? Ej, selvfølgelig gør jeg ikke det, mand. Men overtag den lige, Morten. Du er altid så dårlig til det. Ja. Nå, men hej, venner. Håber, nu har vi chancen. Der ligger et link til min kanal nede i beskrivelsen. Der ligger også en link til hans fælles kanal nede i beskrivelsen. Husk at downloade vores app, Unicorn Jungle. Meget bedre end Albers app. Kæft, Morten var dårlig til at overtage vloggen. Men han er nice. Drenge, hør efter! Som skal afgøre, hvem af dem, der skal være Camerons efterfølger. Antallet af ofre efter bombeangrebet i Bagdad natten til søndag stiger. Ja, hvad er du gang i? Ej, vi skal sgu høre nyheder, Kalle. Vi skal videre nu. Øv. Det blev ikke den restaurant alligevel. Nej. Fordi at HP ikke har råd til det. Ej, der var ikke flere borde, og fordi Rask var pisse irriterende derinde. Nå ja, tak. Vi valgte at tage en asiatisk restaurant i stedet for. Mor, så jeg skal bare sidde herude alene? Ja. Jeg tror ikke, at de siger, at jeg skal sidde herude alene. Morten, må jeg godt komme over? Hvor vil du have drik? Må jeg få noget drik for drengene? Må det? Så skal jeg også have en cola. Tak for det, drenge. Er det godt, Morten? Jeg ved ikke, hvad det er, men det ser fandme foran. Du er direkte på sushien. Det er jeg i hvert fald. Hej. Hej. Hvad er Morten? Ej. Bare lige kigger. Jeg er ikke glad med. Hvad er det her? Det er varmt, og jeg spiser et eller andet, der er totalt frøderen. Jeg vil gerne bringe den her skål for godt samarbejde. Vi har ikke noget, men jeg vil gerne skåle lige. Skål, gutter! Og nyde på et samme tid. Godmorgen, gutter! Godmorgen. Gutterne, de er simpelthen lige vågnet om morgenen. Og vi var i byen i går, så den fik godt nok godt på crazy, hva'? Godmorgen, han fik danset som en bavian, siger vi. Ej, Albert. Men vi har haft det alt for crazy. Morten og jeg, vi skal til at filme collab om lidt, når Morten stopper. Men jeg stopper simpelthen den her vlog. Men så skal I huske, at I simpelthen bare kan like og følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr, og Morten Mønster på Instagram. Morten Mønster. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej! Vi farvel, Rask. Farvel.